Hej alle sammen. ML400 her, og velkommen tilbage til mere Uncharted 4. I sidste afsnit, der kom vi igennem den der grotte der, der var en masse fælder, vi blev sprunget i luften et par gange. Så fik vi reddet Sam, og nu vil vi bare væk herfra. Så vi skal pis, jeg kan ikke skyde dem. Og ja, Sam han har fundet ud af, hvor Avery's skat er henne, men som sagt, vi vil bare væk herfra nu. Vi har ikke brug for den skat længere nu, hvor vi har fundet ud af, at Sam løg omkring Alcazar og alt det der, ja? Så ja, vi vil bare væk, men Sam vil gerne efter skatten. Hvad? Flyder? Hvor? Der er den beauty der. Ja. Jeg har set den. Ja. Som den bro lige der. Jeg har 100% en skat, hvis jeg går andre steder hen her. Jeg jump down from up there. Jamen, der er den her vogn. Vognen. Åh, den er tung. Kom så, læg kræfterne i. Læg kræfterne i, I to. Sam! Men holder den? Hey, you need a hand? We got it. Åbenbart, ja. Lige der. Så for at de skal det ind. Vinduer herved. Herover. Lige her. Jeg vil ikke den vej, jeg vil... Ja, der. Kan jeg åbne dørene for dem? Jeg tror, det vil hjælpe. Whoa, check that thing out. It's like a sky rail or something. Think it still works? Hvis vi tænder for den, så gør den i hvert fald. There's no controls, but I bet I could pull the platform with my rope. Ikke på den her måde i hvert fald. Jeg tænker. Okay. Maybe if you could get to that wooden plank. Ja, know it all. Ti stille. Jeg går ikke ud fra, at jeg bare skal springe. So close, so far. Skal derop. Nathan, give me a hand. Ja, ud med den her. Okay. Synes nok, det var et eller andet med den der. Og hvad, så står du på den, mens jeg svinger, eller hvad? Okay, Victor. Kan jeg bøje dig for en sek? Sure. Go ahead, Nate. Ja, jeg er allerede i gang. Here we come. Got it. Alright, hop on. I'll pull you across. Sådan der. Har jeg virkelig styrke nok til at trække tre mennesker? Okay, we're ready. Åbenbart. Damn, prøv at se, hvor stærk Nate han er. You guys alright? Yeah. It's like a roller coaster. Men er Sam ikke... Åh. Oh. Jeg skulle lige sige, hvorfor blev Sam der på? Hold godt, jeg skulle springe der. Holder den her. Nej. Hvordan kan den holde til tre, men ikke to? Sam! Vi blev endelig united, og nu er vi ununited. Åh nej, ikke gå rogue, ikke gå efter skattene. Han kigger derhen. Sam, spring for fanden.
Don't do it. No, no, don't you even think of it. Hear me? I'm sorry I got you into this. All of you. Og jeg lige der mærke til alle hans low polygon blod der på ansigtet væk. Jeg kommer efter ham, jeg gør. Han er jo min bror. Ja, altså nu går vi efter ham. Nu går vi lige præcis efter ham. Nej, jeg vil tænke på at slå ham først. Wasn't this enough? Nu skal jeg finde noter. Okay, Libertalia journalen. Christopher Exley, 24. januar 1718. Mit nye liv begynder i dag. Endelig står jeg på Libertalias kyster og er nu en fri mand. Byerne er fyldt med mænd og kvinder, der alle lever og arbejder med stor energi og en fornemmelse af meningen. Jeg så varer blive flyttet fra skibe og gjort klar til at blive transporteret til kolonien. Oppe i bjergene så jeg storslået ejendom i New Devon. Den glæde jeg føler er overvældende. Lad dette sted være en irettelse for dem, der vil håne og undertrykke os, hvor familier, hvor adelige myndighederne og vores konge. Vi vil skabe et samfund, som resten af verden vil efterligne og være vores egen lykkes smeder. Fri for linkerne fra vores tidligere liv. Skål på chancen for at starte forfra for Gud og frihed. Ja ja, var der noget på bagsiden? Ikke sådan der, Nate. nej, det var bare det samme. Jeg bliver fandme at glemme, at når du trykker læser den begge sider. Nå. Okay, der er sikkert med et eller andet sted i nogle af de her huse. Men jeg kan tage det senere. Så over her. Åh nej, noget siger mig, der er kun en, der kommer over. Ja. Tak. Og jeg så lige, der var bremsen, der var slået, og det var det, der var problemet. Så hvorfor er det lige Elena, der tager bag os? Hvorfor tager hun ikke en af siderne? Og lader mig strongman tage bagdelen. Men prøv at se, det holder jo ikke det her. Kun jeg kan nå at komme over. Ja. Men jeg lader lige mærke til, hvor vi er henne. Vi har da været her før, har vi ikke? Vi er i Levitalia. Den der statue der har vi set før. Vi har da været her forbi før. Og jeg kan godt lide at række en arm ned og gribe en af jer og trække op. Elena! Sully kan give Elena et boost, og så kan jeg trække hende op. Det vil da virke. Hvad, er jeg gør det her alene? I know. Same to you, boy. Cowboy, er det en reference i de tidligere spil? Jeg kan ikke huske, at Nathan Boone kaldte cowboy før. Brors vogter. Brothers keeper, tror jeg vist, det er på engelsk. Det er vist en kendt vending. Jeg har hørt den i mange forskellige steder i hvert fald. Hvor skal jeg hen? Op her og gå ud fra. Hvorfor tænker jeg på at gå tilbage af? Jeg ved, det er en gamer-hjernen, men jeg bare aldrig vil gå den vej, som man skal gøre. Man føler altid der, tænk alle andre steder. Og så går man aldrig den vej, man skal gå, selvom man skal den vej. Jeg forstår det, jeg kommer aldrig til at forstå, hvorfor det er gamer og tænker sådan.
Prøv at se igen lige der. Jeg så vejen, jeg skulle alligevel, så kigger jeg de andre veje rundt. Det er game of moments. Okay. Hvis jeg husker rigtigt her, for jeg har sagt det her før også med, at der nok ikke er meget tilbage i spillet, men den her gang kan jeg huske. Der er ikke meget tilbage. Der er ikke meget tilbage. Jeg tænker måske, at jeg kører dobbelt afsnit og færdiggør spillet det her afsnit, hvis der er. Fordi jeg tror vist, der er kun 22 kapitler i det her spil. Og det sidste er vist bare kun en kamp, hvis jeg husker rigtigt. Det sidste er, når vi har fundet skatten i hvert fald, så der er virkelig ikke meget tilbage. Og så derefter er det bare i gang med Lost Legacy, som jeg ikke har spillet før, så jeg kommer ikke til at gøre sådan her igen med bare at sidde og snakke om ting, jeg ved fra spillet af. Halv spoiler ting. Og så noget. Ikke rigtig få nær så store grine jokesne, fordi jeg har hørt dem før. Så det bliver godt. Dog så er det spil er ved kortere end det her, så måske bliver det kun 10 afsnit eller noget, men det var også fint nok. Fordi på det tidspunkt, så bør der vel ikke være så voldsomt lang tid til Dead Space Remaket. Det tænker jeg, at jeg kører på launch. Så det bliver også godt tilbage til gode gamle horrorspil. Spil? Spil? En genre. Survival horror er en genre, jeg virkelig har savnet at spille. Nå, men det er Uncharted, vi spiller nu. Action. Survival. Nej, det er ikke survival, det jeg spiller. Det er bare god gammeldags action. Kan jeg svinge helt derover? Ja, jeg kan. Godt. Hvad skal jeg kigge på fodsporene hver gang? Åh, grib. Ja, du er ikke død endnu, så det, men det skal jeg nok fixe, ja. Jeg skal nok ændre på det faktum. Jesus Christ. Er solen på vej ned? Åh nej. Der blev mørkt på den her side af klippen. En lejr. Sam har ikke brugt den. Men det er fordi han er inde i grotten. Hvorfor laver jeg ikke fodspor? Hvorfor er der kun et sæt? Det giver ingen mening det her. Ja. Der er mørkt. Er der noget? Var det mig? Var det ekkoet af min stemme, det der? Det lød som om det kom fra en anden retning af. Hallo? Har jeg tog dernede? Sam? Jeg er faktisk imponeret, hvor meget grønt græs der er inde i sådan en grotte her. Au. Sving. Du har gjort det her masser af gange før, Nate. Det er intet problem. Jesus. Ja, og nu må du godt. Men det gør Nadine det, altså Nadine, altså jeg ved hun er med i Lost Legacy spillet. Som vist muligvis foregår på samme tidspunkt som det her spil, eller lidt før. Så jeg ved ikke rigtig hvad historien der er, men det finder vi i hvert fald ud af. En gang snart. Jeg tager den skat der. I næste afsnit måske starter det spil. Jeg ved ikke helt hvornår Nadine kommer ind i det spil, men på et tidspunkt gør hun det. Men igen, alt det finder vi ud af inden for de næste par dage. Forhåbentlig. Væver, den er så langsom. Den der pløk der, eller hvad man kalder det. Nej, det kunne jeg ikke. Okay, Nate han fungerer ikke som Spider-Man. Han har ikke evnen til at svinge fra gren til gren. Hvilket er ironisk, fordi i live action, der er det samme skuespiller, der spiller både Nate og Spider-Man, som Holland er.
Men ja, i selve spillene, der hænger de to karakterer overhovedet ikke sammen med. Var der nogensinde nogen... Altså, du klarede det ikke første gang, Nate. Lad mig bare sige det på den måde. Åh, der er skibet! Gunswear. Eller hvad end hans skib hedder. Pløk, pløk. Okay, det er lige dernede, skatten er. Det er dernede, spillet slutter. Hvis jeg husker rigtigt i hvert fald. Jeg husker ikke, der var mere. Vi finder skatten, og så tager vi væk fra øjnene. Alright, lige præcis. Altså, der er vand dernede, så Nate, vi ved alle sammen, du ikke vil dø. Der er ingen fall damage i vand. Det er Newtons fjerde lov lige der. Hvorfor lyder det, som om Nate han er sindssyg, når nogle af de grin, der er nogle gange med? Jeg skal svinge. Sving! Jeg svang! Did you really do all that, Sam? Nej, han gjorde ej. I doubt it. You probably found the driveway down. Altså, den der bro, der vi... altså, ja, den der bro, du gik hen over, den knækkede jo. Det var sikkert der, Sam kom over. Den tager jeg gerne. Men det var ikke den vej, jeg ville. Jeg skal svømme. Jeg skal dykke. Her. Er der nogen? Shoreline? Shit. Hvad, de har tømt skibet, eller hvad? Eller er de i gang med at tømme det? Sam? Ja. Sam just stole our goddamn boat. Så de fandt skatten først, dammit. Let him. We're done. We're done. Most of my men are dead, Rafe. And those who aren't have already left. Can you see that? The end is literally in sight. That maniac pirate of yours has rigged this entire cave. I'm not setting foot on his ship. Nadine, if you cut and run right now, the loss of all your men, everything that we've done, is for nothing. We have millions in gold right here. I'd say that plus our lives is something. Ja, men der er mange hundrede millioner derhenne. Sam's gonna get from that boat. If he can walk away from that ship alive, he can have it. Hell, I'd say he's earned it. Altså, det var os, der gjorde alt for at finde skibet. Vi gjorde alt. We can stand here and insult each other all day, or we can finish what it is that we've done. Det vidste, der kom. Man messer ikke med Nadine, man gør. Mercenaries, Nadine. Their loyalty, it's bought. It's not earned. Ikke altid. We can finish this thing together. Or we can just end it right here. Let's go make history. Så hvordan ender du i et Lost Legacy spillet? Måske havde jeg misforstået, hvad konceptet med det spil var.
Ja, altså, jeg troede, at det var sådan, for til at vise ham, hvad Chloe gjorde, mens Nate og Sam gjorde alle de her ting. Men måske ikke. Igen, nu har set, hvad vi finder ud af det. Som forhøjst synes, bliver næste afsnit, fordi det, jeg ser, det ser ud til, at vi er færdige at spille lige her i det her afsnit. Okay, hvordan kommer jeg op? Jeg skal lige her. Kravl. Kravl? Nej, jeg måtte ikke kravle åbenbart. Okay. Må jeg kravle her? Det må jeg. Var det ikke der, lige prøvede at kravle? Ja, og Thieves End titlen lige der. Titlen. Jeg går ud fra, at jeg skal svømme hen til... Jeg har ikke nogen båd. Jeg fik faktisk et chok af det der. Okay, der var nogle af Avery's fælder. For jeg går ikke ud fra, at det var shoreline. Godt, så... Let's do this. Oh, the main theme de spiller. Ah, hvor skal han? Ah, opad. Kommer der en kamp? Oh. Fire! Hvor skal han? Der er for meget røg, jeg kan ikke se en skid her. Åh, alt det guld. Okay, der må være en skat, jeg kan samle her et sted. Jo, nej, det var bare lys. Var det? Snakker du for os eller for Avery? Om det var værd for ham eller værd for os? Altså, jeg ved, nej. Nej, penge er ikke værd at dø for. Lige så godt stige det på den måde. Jeg kan ikke finde nogen skat. Fordi igen, hvad skal du bruge penge til, hvis du er død? Intet. Og selv din familie vil nok hellere have dig end alverdens penge. Håber jeg i hvert fald. Er det Sam eller det er Rafe? No! Han er ikke død. No. Ja, det var kun derfor jeg gjorde alt det her. Everything he's done. How noble of you. But no. We stay here any longer, we're all dead. Is that what you want? That's not what I said. What do you think, Nadine? Good to see you up and about. Be a dear and relieve Nate there of his gun. Hand it over. Og så retter hun dem mod Rafe! Eller noget. Nej. Jo, du slappede hende lige. Det var kun Sam, der gjorde det. Ja, lige der. Ja, giv hende den lille Colt der. Du kunne sagtens finde en bedre pistol end det der. Ja, det er vel Avery og 20. Okay, it's a couple of skeletons. So what? I don't know as much about history as you boys, but I've got a pretty good idea who those two are. Lige præcis, så slår hinanden ihjel over skattene. Good for them. What's the point? Everyone obsessed with this treasure. Dies. What, you're just leaving us here to die? Oh, I'm just leaving. Whether you die or not, I don't really care. Nadine, wait. So long, Rafe. Nadine! You open this goddamn door right now! Rafe, she's gone!
Come on, give me a hand. We'll all get out of here. No, no, no. Han går ikke ned uden en kamp. Come on, help me with Sam and I'll help you open the door. I'm not going to be able to enjoy one of these coins. Knowing that you and your worthless brother are still sucking air. Så er det sort fight. Practice your fencing when we get outside. Nate, just shut up. Okay. Ja, det kommer ikke til at gå godt. Hvordan er det, man dodgede? Var det trekant? You wanna hear insane? Ja. Drake raced a madman and his entire army to the steps of Shambhala. That's Jesus. Hey, der er Uncharted 2. Found the lost city in the middle of the Rub Al Khali Desert. Ja, Uncharted 3. Du glemte Eldorado. We can get out of here together. Nathan Drake. Der var den. Discovered the fable Eldorado. Ja, du kender min historie godt. Nathan Drake. He's a legend. You know, I shot the man who told me that. Look, I get it. You don't like me very much. But for all your greatness, Nate, you have nothing. You are nothing. And I warned you to get out of my way. Bob Bruno takes an A. Yeah, for the city moves a little. Sacrificed everything to find Avery, and I'm not gonna let a couple of stupid thieves, a senile con man, and a washed up journalist take that away from me! Come no! Yeah. So this. About that parade of losers so much. I'm going to make sure they join you. Yeah. Hvem snakker du om med lus? Dickhead. That's the spirit. Hvordan slår jeg? Er det bare firkant eller hvad? Sticky with the sharp, right? Oh, musikken. Der. Hvorfor sparker jeg ham? Du har et svær. Hvorfor bruger jeg ikke mit svær? Det er ligesom Star Wars med, at de kun slår efter hinandens lysvær, ikke hinanden. Det giver aldrig mening. Hvad sker her? Åh, oh, ikke sådan der. Au. Og der røg mine achievements. Med at gøre det her uden at tage skade. Jeg gik efter den her achievement så meget på PlayStation, jeg fik den aldrig. Jeg fandt aldrig ud af, hvad jeg gjorde forkert. Au. Jeg synes bare, du tiger stille. Han er for glad for pengene. Det er det, der er hans problem med. Ja, for dig ja. Åh. Oh. Jeg brugte endelig mit svær! Ja, hvor er godt, du kender mit mellemnavn. Jeg er owner der! Au. Au, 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 okay, jeg snakkede for tidligt. Jeg skal ud af det her hjørne. Jeg kan ikke se, hvad jeg laver. Okay, jeg skal huske på, det der spin der. Det er fra højre side, den kommer af. Au, siger jeg, og så glemmer jeg det. Hvor meget kan han holde til? Åh, oh, sådan der, jeg tror det var det. Ja, yeah, du har jeg her mod væggen. Ja, så overgiver han med det samme. Ah! Damn it! Bare et kødsår. Underneath all the bravado, you're just a sad little boy
with delusions of grandeur. Who, by the way, can't fence for shit. Hvad med alle de cuts, der du har på dig? Ja. Au. Don't hand it to me. I had everything handed to me on a goddamn. Og lige præcis derfor har du ingen conviction. Au. Shit. Oh, jeg smækker den der guld der ned på ham. Yeah! Oh, hvor blev han af? Hans krop forsvandt bare. Det burde da stikke mere op, hvis der virkelig var en krop derunder. Blev han bare smashed igennem gulvet, eller hvad? Brug ryggen bare lige op på den måde. Ikke kun armene. Det eneste jeg ville bare få dig ud herfra. Bare redde dig. Vand. Vi submerger det her sted, og så vil vandet gøre den lettere på en eller anden måde. Lige præcis. Sådan der. Wow, den blev meget, meget lettere. Og så svømmer vi bare væk derfra. Ja, jeg svømmer. Hvorfor svømmer jeg så langsomt? Jeg svømmer da jeg har svømt hurtigere end det her tidligere i spillet. Fandt mig også en tjusket crawl jeg svømmer ved at stige hovedet nedad for fanden, så du får mindre vandmodstand. Fandt mig også en tjusket brystsvømning det der, vil jeg sige. Så hvorfor falder grotten egentlig sammen? Bare fordi skibet sprang i luften. Så står bare eksplosionen der ikke, tænker jeg, at det vil få det hele loftet til at gå i stykker. Men altså, jeg er jo ikke geolog, så jeg ved jo selvfølgelig ikke sådan nogle ting. Men vi overlevede. Hej skatter, hvordan går det? Ja, jeg fik endnu en skat til historiebogen, ja. Lige der. Så flyver vi vel bare væk. Endnu en verdenskendt skat, som aldrig blev fundet, der blev fundet, og så aldrig blev fundet beviser for noget. Den blev fundet bare for at blive forsvundet igen. Hvordan fanden skal man omformulere det? Hvorfor lækker det her spil? Den siger, jeg har 75 FPS, men det ligner 40. Ja, men vil det være en god idé at snakke om det lige på et offentligt fly? Ja, det her, der bliver ikke one last time.
Hvem mindre så lige er i Lost Legacy, det tror jeg ikke. Fordi jeg er ret sikker på, at de har sagt, at der ikke kommer en efterfølger. Ikke en med Nate i hvert fald. Nate the Great. Ja, lige. How I Met Your Brother. Det er det hele der spiller skulle have heddet. Hey, læg den smøger. Hvad er det der med at komme forbi som et eller hvad? Ja, for nu ved du ikke, hvad du skal nu. Langt i hvert fald. Jamen han gør lige præcis alt det som vi ville gøre, og det er lige så slemt. Han lover at købe sin hund. Er det med Chloe? Er det Lost Legacy, de snakker om? Is he trustworthy? More or less. Ooh. It's in Portuguese. Quando seu marido volta para casa. Men han ved jo ikke, om det er portugisisk eller ej. Hvad med den smøg, du lige tændte for, som du stadig har i din hånd? Lige tændte en smøg, tager et sug, og så spørger han efter en cigar. Det er sådan, man gør det. Hvad tager jeg så ind i det der Malaysia-job, eller hvad? Hey, good morning. Indeed it is. Ej, jeg har kun været væk i et par måneder. Har jeg stadig mit job, egentlig? Til hvem? Congratulations are in order. Well, nice. But I'm confident it'll go through. We drove a hard bargain. But in the end, I think we came to a mutually beneficial agreement. That's great. Are you going to stay on? No. Hvem har købt? Er det Elena, der har købt det? Noget siger mig, det. Hang with the family. Go fishing every chance I get. Good for you. Ja, lige præcis. Oh, come on, seriously. Oh, yeah, seriously. Wait, Jameson. Hey, wait up, man. Hey. Morning, guys.
Elena, hvad har du gjort? Just thought I'd take, you know, one final look. Already gave your husband the keys. Okay. Perfect. Is this for real? Nate, all you need to know is that you'd be making a very wise investment. Do the right thing here. Call me when you're through. You got it. Ja, er det ikke ulovligt at købe ting i andres navne egentlig? We are buying James and me. Oh, okay. How? Why? Well, heard this rumor about a salvage job off the coast of Malaysia, and I thought it'd be right up. Oh, cool. Look, we barely got out of Libertalia alive. Hey, taking an illegal job? You know what that leads to. You said it was illegal. Oh, hun har permits. This came in this morning. Is this legit? Yeah. Some of my old contacts out there, they worked their magic with the Malaysian permit office. It was great. I didn't even have to worry. Oh, du er alt for god for mig. Åh, hvad stjal hun fra øen af? Ej, stjal og stjal. Åh, jeg elsker dig, Elena. Og det var Sam, der gjorde. Jeg tror, det var hende, der tog det. Mit statement står der stadig. Åh, oh, åbner du de tv-show op igen, eller hvad? Ja. Vi kan godt have et normalt liv, der giver penge. Du sagde til mig i starten her, at jeg skulle gøre et ulovligt arbejde. Du sagde, at jeg skulle arbejde ulovligt i starten. Han tænker over det. Han overvejer det. We can take turns. Vi kan spille om det. Crash Bandicoot. Lige præcis, Nate. Oh, det er alt for cute. Jeg taber. Hvad er det? Hop eller? Ja, det er controlsene. Okay, nu gør jeg det, fandme. Nu gør jeg det. Jeg har ikke øvet mig. Nate, han løg på vores vegne. Men jeg kan gøre det her.
Kom så. Kom nu, please. Shit. Åh, oh, der røg highscoren. Der røg highscoren. Kom så. Jeg kan gøre det her. Jeg kan højst sandsynligt ikke gøre det her. Men jeg vil gøre det her. Shit. Men mindst gennemfører det forhåbentlig. Ja, sådan der. Jeg vandt da i det mindste. Haha, tag den alene. Første forsøg i kæft, man. Jeg er god. Retro gamer expert her. Åh, oh, vores hund. Åh, oh, ja, det er rigtigt, det her. Jeg smider bare kontrol. Åh, oh, jeg har opdraget dig bedre, lille pige. Jeg har opdraget dig bedre. Jeg skulle have opdraget dig bedre. Hvad er det egentlig, vores datter hedder? Jeg kan ikke huske det. Epilogen, det er rigtigt. Er det cheat codes? Nå. Nå, det er rigtigt. Naughty Dog har lavet Bandicoot også. Selvfølgelig har de lavet det, der må de vel nok ikke bruge. Ej, de vil nok godt have brugt det alligevel. Det her er et PlayStation. Det er Sony, der ejer Naughty Dog. Selvfølgelig vil de give dem tilladelse til at bruge et PlayStation-spil. Hallo. Oh, that looks beautiful. Er det her først, er det første og anden bryllup det her eller hvad? Nå, man ser sig selv. Sorry, Sully. Og hunden. Wow, Sam looks so young. Sam har altid set gammel ud. Hvad er den vi hedder? Hvad er det vores datter hedder? Et eller andet siger mig, det er Cassie vi hedder. Men jeg kan simpelthen ikke huske det. Jeg har ikke spillet den her epilog i hvert fald 5 år. Victor, hvad ved du? Hvad ved du? Han burde gå sikkert. Er de på endnu et eventyr? Hey, ikke på sofaen. Jeg ved ikke, måske må man bruge sofaen. Jeg ved det. Jeg kender ikke reglerne. I need to ask mom to borrow this one again. Cool, det er et gammelt kamera. Du er nødt til at ryste, unge lille pige. Ved du, hvordan sådan nogle gamle kameraer fungerer? Jeg må ikke dreje mig og se hendes ansigt, åbenbart. We'll see what you got. Mom has weird taste in music, but I kind of like this one. Nej, jeg vil sige, det er ikke så slemt. Hørte jeg døren? Hallo? Kom så, Victor. Efter dem. We should totally throw a party in here. They wouldn't even know. Og jo, de ville. De vil opdage det her vores sommerhus. Jeg går ud fra, det er et sommerhus. Eller så bare virkelig lave et big box til at kunne bo sådan et sted her hele tiden. Ja. Here we go. Hvad er det, et æble eller er det en tomat det der? Det er åbenbart et æble. Det har fandme aldrig været et æble det der. Jeg tog ikke. Okay. Det lignede lige bare bed i toppen af æblet. Jeg var bare sådan, what the fuck. Læs, vi sidder. Sam and Sully are coming to visit. Oh. Vi sidder på en lille café midt på en travl gade i Havana og drikker den måske bedste espresso, jeg nogensinde har fået. Intet job, ingen der jagter os, pensionlivet er mærkeligt. Godt, men mærkeligt. Sam siger, at han skal fylde køleren op med bedre øl, før vi ankommer. Citat slut. Sam minder mig også om, at jeg tabte vedmål til os begge.
Indtil videre 12 måneder uden at ryge er nok for det bedste. Og jeg er i Cuba for helvede. Så god har jeg været. Nå, men giv pigerne et kys for mig. Sig til Cassie. Ja, Cassie, det var det, vi hedder. At hun skal være med backgammon spillet op. Og jeg skal have revanche. Glæder mig til at se flokken om et par uger. Din ven Victor. Ja, jeg kunne huske, hvad... Åh, der var en bagside. Jeg kunne mindst huske, hvad vores datter hedder. Eller mindst det godt, hvad der på bagsiden er. Åh. De ser præcis ud, som de gjorde for... Læk. For 15 år siden. Hvor gammel, hvor lang tid der er gået. Hvad er det ikke? Cassie ligner dagen på sådan et tidlige teenageår der. Ja. Lad os komme ud. Kom så, Victor. Efter dem. Hey. Efter dem. Find dem. Off she goes. Så hvilken ø bor vi på? Hawaii? Eller er det Avery's ø? Perfect day. Now all we need is the rest of our boat crew. Ja. Vi har brug for forældrene. Åh. Et remix af den gamle Uncharted theme. Åh. Oh. Right in the feels. Hvad så, lille pige? Hey, Vicky. Eller hvad end du er. Jeg går ud fra nogle drenge. Men Vicky, det er altså... Det kunne godt være... Jeg ved, er det... Åh! Oh. Okay, girl. Okay, pige, godt så. All right, go find him. Go! Really? Fine, I'll find him myself. Hun vil bare ud og på havet. Marmelade. Hvem pakker marmelade til en fisketur? Altså, jeg har aldrig været ude at fiske, men jeg har fisket én gang i mit liv, men der vi havde ingen marmelade med dengang. Jeg går ud fra det bare til at lave sandwich til frokost. Hvor stykker udstyr. Er der noget, hvis jeg går rundt om? Jeg ved ikke, er der skatte i epilogen? Jeg kan ikke huske det. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Men for valg, jeg vil gerne vide, hvilken ø vi er på lige nu. Er det en af de øer, vi var på i spillet? Altså, Elena sagde da, at de vil tage tilbage til Avery's ø der, hvor Levitalia var på, for at holde ferie. Er det den ø, vi er på? Jeg ved det, det kan jeg vel finde ud af. Jeg kunne, det synes, at vi skal have med. Hvorfor? Jeg kan ikke løbe længere. And not here either. Okay, I guess I'll just wait then. Hvad er det? Hvad har vi fundet? Er det et kæmpe smaragd? Wow. Good job cleaning this up. Jeg har ingen idé om, hvad det der det er. Oh. Archaeology now. Top 10 piles of dirt in the world. Aha. Okay. Vores historie. Sunken statue recovered, er det Eldorado? Jeg går ikke ud fra. Vi har to af den samme artikel hængende. Vent, er det mig? Cassie? I remember that one. Oh, this was definitely my favorite dig. Oh. Look at you all bright-eyed and bushy-tailed. Lost Cities. Den har vi fundet masser af. Yeah, I was hanging out with Soli for this one. Der, prøv at se, hvor et liv vi har haft. Hvor mange forsvundne byer er vi nu oppe på? 7 eller sådan noget? Hvad er det her? Jeg har ingen idé. Alle de her ting, som vi højst sandsynligt ikke kommer til at se i nogle af spillene længere. Search area narrowed down quite a bit. Hvad leder de efter? Hvad betyder det kort? Ja, det jeg går ud fra, det er bare et kort over forskellige lande. Det er arbejdsstedet, eller det er arbejdsbygningen. Okay, på det her billede kan jeg virkelig godt se, at så lige er blevet gammel.
Han har fået en del rynker. So goofy. Det er mig. Adventure Life Treasure Hunting runs in the family. Den her del af familien, det var, altså gjorde vores... Keys. Gjorde vores mor også der. Åh, hvad der er i skabet. Masse referencer til tidligere spillere. Just no way. Oh. Og det der kranje der, som jeg aldrig fandt ud af, hvad det er. Åh, Sankt Dismas korsæder. Kan du latin? Du burde kunne latin i den her alder. Oh, nice, gun holster, dad. Ja, den har reddet ham masser af gange, tror jeg. Der er mønten fra Avery A. Pirate coin. That looks like Avery's sigil. Yeah. Is it Avery's sigil? Ja. Selvfølgelig er det. Har du ikke hørt vores historier, eller hvad? Har du ikke spillet spillene? Og Drake's stavbog. Is that a bullet hole? Ja. Yeah. Francis Drake's stavbog. Uncharted 1 af jer. Alle de her referencer. Der er også Uncharted 1. Det billede lige der. Og der er det fra træerne. Fra Uncharted 3 af. Ah, hvis bare vi havde ringen, der passede til os. Kind of creepy. Hvor i alverden er det her kranje fra? Vi har set det to gange i det her spil, og jeg har ingen idé om, hvor det er fra. Overhovedet. Hvad med, at du putter det på samme plads som før? Vi skulle... Der var bogen der, og bogen. Hvad er der hernede først? Uncharted 2 af. Ja, lige præcis. Gør det flydende og drik det, så får du superkræfter. Jeg tror ikke, det er sådan, det fungerer, men... Hello. Ja, fra det er din mormors bog, og... Jeg kan ikke huske, hvad hendes navn var. Var det Cassie, hun hed? Har vi opkaldt hende efter vores mor? Wow. Oh my god. Og jeg kan bladre igennem bogen. Evelyn... nej, vent, det har jeg da allerede læst. Har jeg ikke... Har jeg ikke allerede læst det her? Det virker mig, så jo, jeg er ret sikker på, at jeg har læst det. Avery. The Gunsway heist. Wait, did you go looking for Avery's treasure? Okay, de her ting har jeg ikke læst, så jeg hopper tilbage af og læser hele bogen igennem. Hvis det alligevel er det aller sidste i spil, så lad mig læse det. Evelyn købte en første udgave af Piraternes Historie. Fra en samler sammen med en stak dokumenter fra det 18. århundrede. Jeg fandt et meget interessant brev i stakken fra en Joseph Burns, som ikke kunne indrømme, at han havde været ombord på Henry Avery's skib, men som også kommer med antydninger om Averys opfattende skat. Hvad kan paradisets rigdomme ellers hentyde til? Hvis han sendte et brev fra fængslet, havde han tydeligvis ikke skatten med sig, så hvor er den? Jeg må spore den tilbage til kildene. Henry Averys angreb på Gunsway. Billedet Joseph Byrne kort sidst set her. Note over brev. Hvad betyder de markeringer? Okay, den har vi i hvert fald læst før. Er jeg ret sikker på. Averys eksemplar af Piraternes Historie har passager, jeg ikke har set i nyere udgaver. Hvis jeg kan spore hans rute, kan jeg måske regne ud, hvor skatten er. Avery levede 1659-1669, alias Benjamin Bridgman, Long Ben, Piratens Konge, Erkepiraten, Sejl, står der selvfølgelig ikke i tekst, plyndrede det mogulske skib Gunsway og forsvandt med en skat, der var millioner værd. Kan jeg slå sig sammen med andre pirater omkring Madagaskar for at angribe andre skibe, må se nærmere på Thomas 20, dræbt i kamp, Richard Wand, William Mays, måske andre. Piraternes Historie er kendt for at pynte på og ligefrem opdægte fakta.
Men der er mere sandheder på disse sider, end man normalt antager. Okay, jeg går ud fra med de her ting. Nogle af det lyder som ting, vi har læst før. Jeg går ud fra den streg der i midten af, nye noter nedad. Hvor blev han af? Kåre. Ja, måske er det bare en ny side. Det kunne også være. Ingen anelse. Ja, det skib, som Burns var ombord på, røg ud af kurs under en storm, og de blev fanget af spanierne i Panama. Så uheld. Avery var god til at holde... var god til at skjule sine spor. Det føles som om, jeg bevæger mig den forkerte vej her. Det er tydeligt, at mine bedste og eneste mulighed er at finde Averys skat. For at finde Averys skat er via vores ven Burns. Jeg må have læst op på Panama. Som bor forklaring på kortet med uret fra øverst til højre. Gunsway røveri af... jeg kan ikke læse det. Øen Reunion, hvor skatten delt her, mødt med en Brinkman. Øen Ascension stoppede for at få mere mad. Nassau sluttede sig under beskyttelse af Gunsway, af guvernør Nicholas Trott, Skotland, så Avery blev set for sidste gang. Ja, ja. Og det der billede, Læs. Jeg gravede lidt mere. Burns brev nævner om det højeste tårn. Og der er kun ét nogenlunde intakt fængsel i Panama med et tårn. Det er nok det eneste sted at starte. Problem 1. Panamas regering byggede et nyt fængsel ved siden af det gamle, hvor de opbevarer deres værste forbrydere. Problem 2. Panama bliver styret af en diktator, som næppe vil være forstående for vores mission. Jeg havde en lang diskussion med Evelyn om, hvor mange problemer fængslets placeringer gav os. Hun sagde, at hun ville lægge en plan. Jeg tror ikke, at hun helt har overvejet, hvilke risici det involverer. Slet ikke for hendes helbred eller mit helbred. Bør vi sejle dertil? Fordele. Det er den mest direkte vej ind. Ingen, eller kun få, bestikkelser er nødvendige. Skaber lidt spænding i tilværelse. Kan føre os til piratskatten. Ulemper fører os måske ikke til piratskatten. Meget, meget ulovligt. God chance for at dø. Og fugtigt klima. Jeg vil også have en ulempe. Tegning øverst på kortet. Nyt fængsel, gammelt fængsel. Tegning nederst på kortet. Panama. Ja. Og så er der kun billedet. Og jeg tror, jeg skulle ryste det. Det er os! Og Sam. Og imens har de hatte på, som jeg vil holde det. Og så videre. Ja. Ja. Sir Francis Drake. Ja, selvom det er faktisk sikkert det, som Sig Parvis Magna betyder. Altså, jeg havde latin i gymnasiet. Jeg prøvede faktisk selv at oversætte fun fact. Da, i det år, hvor jeg havde latin, jeg spillede Uncharted på det tidspunkt. 1-3 i hvert fald. Visse steder, hvor du så latin, prøvede jeg at oversætte det og se, om jeg kunne få en nogenlunde oversættelse. Og jeg fik det til at være sådan... hvordan var det? Det var oversættelsen. Sig Parvis Magna var sådan... så småt, så stort. Noget i den, så, der er nogenlunde samme betydning i hvert fald. Noget, der er småt, er på samme måde stort. Så det kan være igen samme betydning med noget småt. At det store starter i det små. Altså, det betyder det samme, men det er ikke rigtigt det, som det betyder. Ordret i hvert fald. Nå, så Francis Drake lægger Burns Averys undersøgelser til side indtil videre. Jeg mangler for meget arbejde med Sir Francis, og jeg har kun et par uger til, at jeg skal præsentere mine resultater. De vil sikkert læge af mig igen. Så må det blive sådan. Håndskrifteksempler. Afstanden mellem bogstaverne er den samme, men det beviser ikke noget endeligt. I brev til Walsingham er der et karakteristisk lille F uden tværstreng. Det er også tydeligt i uddraget F. James. Serenget H, der ligger under den gennemsnitlige linje, og den lodrette streg er ens i begge uddrag. Hvad betyder det her? Hvorfor så ret pludselig? Bogstaverne hældninger er den samme. Generelle spaltning, vækning, hændning og tegn er ens i begge brev.
Analysen af blæk viser ensrettet ældning, lyspåvirkning og konsistens. Vi ser på den analyse ved at kommentere af F. James at alias for Drake, der uddraget af F. James brev er dateret 15. februar 1597, mener at dette beviser min teori om, at Drake i senere stadig sin egen død. Hvilket han gjorde. Nathan fandt hans kiste. Den var tom. Der var et dagbog og et kort, noget i den stil, der led til Eldorado, hvor vi så Francis Lee. Så hans skelet. Det var crazy. Jeg vil aldrig tro, jeg aldrig har oplevet det. Jeg mener, at disse tal har en vis betydning over, at Margaret, det var det, hun hedder, har bevis om dette. Jeg må diskutere det videre med Eveline. Skitse og ring. Ja. Jeg fandt det her på min gamle kamera. Tænkte, at du gerne ville have det. Helena. Yes, Uncharted 1! Var det virkelig sådan en stor skat, vi kom væk med alligevel? Der er lige. Ja, han har fandme for godt hår, Nate. Det er fandme sketchy. Hvis du bare var gået med, så havde de ikke tænkt mistanke. What's up, Cassie? Don't be mad. Men jeg ved, hvad I har lavet i de sidste 20 år. 30 måske. Jeg ved ikke, hvor lang tid det er mellem det første Uncharted op til nu. Hvorfor ikke bare fortælle hende det? Med en kæmpe piratskat. Du var ikke... What? All that crazy shit in there? Language. Yeah, language. Sorry. But you guys are literally keeping skeletons in your closet. Or at least a silver skull of some kind. No, I don't think I'm ready for this. Hey. Nate? It's time to have a talk. Yeah, it's totally time. Wait, which talk are we talking about here? Lige præcis. Okay, look. If you guys were into some shady stuff, it's totally cool. Det var de 100%. How old are you again? Funny. Hvor gammel er hun? Jeg vil gerne vide det. Er hun ikke sådan 14, 13, så der omkring. Altså det er sandt. Hey, bare spil Uncharted 1, så vil du vide det. Legend. It turned out it was just a statue. A cursed statue. No way, seriously?
seriously. But then I'll get back to you. Det er så godt, det spil! Fuck, jeg elsker de her. Fuck, jeg elsker Uncharted, mand. Sikke en slutning. En perfekt slutning på et spil. Jeg kan lige så godt sige det. Perfekt. Perfekt slutning på en serie. Aldrig noget, der vil kunne slå det. Der er aldrig noget, der vil kunne slå det her for mig. De her adventure-spil her, Uncharted-spil her. 10 ud af 10. Lige så godt sige det. 10 ud af 10. Jeg håber, at Lost Legacy kan leve op til det. Men igen, Lost Legacy er, altså det er et Uncharted spil, men er alligevel ikke et spil i sig selv. Det var oprindeligt meningen, at Lost Legacy skulle være en DLC til 4'erne. Men det blev så stort, at de bare valgte at gøre det til sådan en standalone sidespil, stort set. Okay, jeg kan ikke huske, at der er noget, hvis du skipper eller bonuser. Det var ikke det, jeg ville. Kan jeg ikke skippe? Nej. Nå. Jeg lader den bare køre så. Okay, jeg går ud fra, det betyder så, der ikke er noget. Jeg husker heller ikke, der er noget. Der var ikke noget i de andre spil, så... Men ja. Igen, jeg Lost Legacy. Det skulle være en DLC. Det blev så stort, det blev til et sidespil. Standalone. Så. Men uanset hvad, så tager vi det i næste afsnit. Så tak fordi I så med alle sammen. Hvis du kunne lide videoen, så giv den et like, og hvis du vil se flere af de videoer, jeg laver, så giv endelig et subscribe. Og så vil jeg se jer i næste afsnit af Uncharted The Lost Legacy. Hej hej!